Og så er der også USO, det pragtfulde sted, hvor Hollywoods største talenter kommer for at underholde soldater på orlov. I vil bidrage er for småt. Hjemme fronten, soldater er vi. Hvis vi vinder vil, må vi alle hjælpe til. Er det meget af bil om, hvad siger I? No, sir! Fantasien skal bruges, hvis sejren skal i hus. Hjemme fronten, soldater er vi. Ikke en showsang. Det bliver bestemt ikke en døgnflue. Jo, sesang. Kom nu, arbejdet kalder. Yes, sir. Jeg elsker at have luftalarmvagten. Slap så det lys! Gange er Waco altså gået lidt for vidt. Nå, men farvel alle sammen.